2 af Antropatten 2013. Jeg ved ikke, hvad det her betyder. Ej, jeg sov lidt. Lad os se. Nå. Denne gang er det Fnatterkæde Designs versus Jons. Jeg har glemt, hvem der var imod hinanden, så hvis de har været imod hinanden, så er det nu tid til det igen. Der er ændringer i planen, men lad os se. Nu siger det direkte. Det er vinderen af denne battle nummer 8 er Fnatterkæde Designs. Lad os komme byde velkommen til runde nummer 9. Runde nummer 9 består af Jonse versus Doctor. Hvis de ikke har været der, så fucking don't give a shit. Plup! Leo! Let's go! Vinderen af denne battle er Jens. Velkommen til afslutningen. Jeg er ikke på skærmen. I kunne lige se min pande. Det var lidt ærgerligt. Jeg er igen. Men nu er det simpelthen sådan, at den, der kommer op nu, har vundet intro battlen 2013. Kommer her. Dun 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 dun. Dun. Hans intro bliver afspillet nu. Wow. Dun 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 dun. Tredje pladsen. Fuck me. Anden pladsen kommer op her. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Tredje pladsen går til ham her. Dun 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 dun. Jeg beklager, min ven, du har kæmpet hårdt. Det må du virkelig beklage. Men godt kæmpet. Der vil måske være en trøstebræmie. Jeg ved ikke, hvad trøstebræmien kan være, men fuck det. Det der er tredje plads vinderen. Hans intro bliver afspillet på skærmen nu. Det har været lang ventetid, og så har jeg endelig fået det overstået. Intro Battle 2013 er overstået nu. Tak fordi I gad at give mig en intro, både og det alle bliver brugt. Og for resten, tillykke til Capital Stars for at have vundet spillet. Tillykke til Gigavitsen for shoutoutet, selvom man ikke har brug for det, men fuck det, han får det virkelig. Og Fnatterkæde Designs, som lige præcis har vundet Fraps. Men jeg skal nok finde på en anden præmie, fordi jeg gætter på, at han har det.
Men tak for dette gode arrangement. Der er mange, der har deltaget, og tak for det. Hej hej. Kasper XD kommer igen, når han har lyst til at filme. Hej hej.